Under kystdefinitionen hører også kystbevogtningen, hvis enheder alle er i alarmberedskab den 28. august, med de fleste til søs. Det drejer sig om torpedobåden Havkatten og i alt 18 bevogtningskuttere, nummereret K1 til K18. To af disse ligger til eftersyn på Holmen. Kystbevogtningens ledelse er placeret her på kommandostationen på Lynetten. Da chefen lige efter kl. 4, søndag den 29. august, får meldingen om, at tyskerne har passeret Quincy-Lynetten på Refshaløen, går han og to officerer ombord i K13, der med blændede lanterner forlader havnen og sætter kurs mod Sverige. Begunstiget af vejrliget undgår kutteren at blive observeret af de tyske skibe på reden og befinder sig en times tid senere i svensk farvand. Herfra sendes på radiotelefon i den følgende time til alle enheder i klart sprog meddelelse om, at skibene på Holmen er sænket og dernæst fri manøvre, pas på tyske minestrygere. Alle skibe i sundet hører meddelelsen, og hvordan de dernæst handler, fremgår af kortskitsen. I sundets nordlige del lykkes det for Havkatten at aflede en tysk minestryger, hvor vi tre kuttere, K6, K8 og K12, senere efterfulgt af Havkatten, når uhindret til Landskrona. Noget senere ankommer til samme havn yderligere to enheder, K3 og K15, og af de kuttere, der er stationeret sydpå i Køge Bugt, Faxe Bugt og i Grønsund, når tre, nemlig K10, K11 og K17, dog ikke uden risiko frem til svensk farvand og derefter ind til Malmø. De øvrige ni kuttere bliver erobret af tyskerne. I betragtning af, at den tyske overvågning i sundområdet er skærpet, og alle de tyske skibe er de danske overlegne i enhver henseende, er det bemærkelsesværdigt, at opfordringen til fri manøvre bliver forstået og efterledet så kontant af kystbevogtningens enheder. Og som vi senere skal berette, får de følgeskab af andre af flådens skibe. Torpedobåden Havørnen er bygget på Orlogsværftet i 1917. Deplacementet er på 109 tons, skibet er 40 meter langt og er armeret med en 57 mm kanon, en 20 mm rekylkanon og en 45 cm stemrørstorpedo. Maskineriets 3.400 hestekræfter giver skibet en fart på knap 25 knop, og besætningen er på 25 mand. Fra begyndelsen af 1930'erne er Havørnen, ligesom de øvrige skibe af Springeren-klassen, forældet som torpedobåd, men skibene finder anvendelse som tændere og bevogtningsfartøjer og efter krigsudbruddet som minestrygere. Det er netop minestrygning i bælterne, Havørnen er tilknyttet i 1943, og den 27. august ligger skibet sammen med de øvrige minestrygere i Korsør, og der er man ikke i tvivl om, at situationen er alvorlig. Sent om aftenen fik vi Søværnskommandoens ordre om forøget beredskab. Det betød, at vi gjorde klart skib. Vi var skytset klart. Halvdelen af besætningen på posterne. Konstant radiovagt. Og så tog jeg for øvrigt bomben til sænkning af skibet ned i mit logar for at klargøre den i tilfælde af tysk aktion. Men der skete intet, natten forløb roligt. Næste formiddag afgår Havørnen til Næstved for kulfyldning. Efter sejlorderen skal man næste formiddag den 29. august sejle til København for en rutinemæssig afmagnetisering af skibet. Men afgangen fra Næstved bliver fremskyndet. Alle var glade for at forlade Korsør, hvor der lå mange tyske skibe både i og uden for havnen. Men efter ankomsten til Næstved indså jeg, at en garnisonsby med gardehusarerne og fjorden, der let kunne spærres for os ved Karbæks Minde, var en oplagt aktion for tyskerne. Vi fyldte derfor kul på rekordtid og afgik den 28. om aftenen forbi Karbæks Minde og videre til Stubbekøbing, hvor vi ankom kl. 21.15. I byen var alt roligt, og vi opretholdt beredskabet og lå på kort sejlvarsel. Planen er at afgå senest søndag morgen kl. 6 med kurs mod Østersøen for, i tilfælde af en tysk aggression, hurtigere kunne sætte kursen mod Sverige. Klokken er 5:45, da næstkommanderende er oppe i kystudkigvagten for at melde afgang til minestrygningscentralen på Holmen. Han når kun at opfatte ordene, vi er besat, før forbindelsen bliver afbrudt. Og med den oplysning forlader Havørnen omgående Stubbekøbing for at sejle med 18 knop ud igennem Grønsund. Den videre færd langs Falsters kyst regner chefen med, i dæmringen vil give ham en rimelig chance for at slippe ud i frit farvand uden at blive observeret.
Men den gik ikke. Allerede i udløbet blev vi observeret af den tyske torpedobåd T-5, og han stod straks sydover for at afskære os. Da havørnen ikke havde nogen chance for at undslippe ind i fart og skyts så langt overlegen modstander, vendte jeg og stod tilbage gennem Hornsund med fuld kraft. Og det var imponerende, at den gamle båd kunne løbe sine 24 knop, men tyskeren fulgte efter os med 36 knop og vandt ind på os. Og da afstanden mindskedes, satte han stopsignal, som vi først ikke tog os af, men senere besvarede med, at vi ikke kunne aflæse det. Ja, matrosmanden, der også var signalgast, han kunne udmærket godt læse, hvad tyskerne sendte. Men han var lidt sent til at svare. Og jeg selv, jeg var skyttet på en 57 mm kanon nede foran broen, stod jeg, og kunne høre alt, hvad der blev sagt op på broen. Så jeg kunne følge med i, hvad der skete. Men nu taber tyskeren tålmodigheden og åbner ilden kl. 10 minutter over 7 med et skarpt skud, der slår ned tæt på tværs om styrbord. Nu er tiden inde til kamp, og jeg vendte og stod sydpå over det læge farvand over farve jord, for at gå i torpedoangreb på tyskerne. Samtidig gav jeg næstkommanderende ordre til at åbne ilden med vores forreste kanon. På grund af det krabbe drej kunne vi ikke straks rette kanonen mod tyskeren, som nu vendte agterenden til og retirerede med fuld fart væk fra havørnen. Ved denne og de efterfølgende manøvre kom havørnen i læ af Farø, og i det vi sendte en mand i toppen af masten, kunne vi følge torpedobådens bevægelser i Grønsund, i det vi stadig holdt en ø mellem tyskeren og havørnen. Vi fortsatte op i bøgestrømmen, men da jeg observerede motoriserede tyske afdelinger på Dronning Alexandrinebroen, valgte jeg at ankre og afvente begivenhedernes gang. Jeg vidste, at tyskeren nok skulle holde sig ude af det snævre og læge farvand syd for Sjælland. Ja, ærgerligt var det, at vi ikke kom på skudhold af T-5. Det var ikke os alene på kanonen, der ville ønske det. Men hele besætningen var opsat på, at vi skulle svare igen på den salve, vi havde fået. For det var en regulær angreb. Da vi senere ankrede op, var stemningen blandt besætningen noget nervøs. For nu var det vores tur til at vente og se, hvad der skete. Men det skal understreges, at hele besætningen bakkede chefen 100% op i, hvad han besluttede. Ja, det kom frem under det skibsråd, som jeg afholdt for at høre om gode råd for havørnens videre færd. Efter godt 4 timer til ankers, observeres marinekutteren P8 kommende vestfra under tysk flag med kurs mod havørnen. Kutteren er om morgenen blevet opbragt i Grønsund og har svært bevæbnet mandskab ombord. Et forsøg på at løbe på siden af havørnen afværges, i det minestrygeren allerede er let og manøvrerer sig fri af P8. Nu præger tyskeren ordre om overgivelse, men også det afvises. Men situationen er alvorlig. Den tyske torpedobåd ligger ud for Stubbekøbing, luftangreb kan forventes, og den eneste flugtmulighed er igennem bøgestrømmen, men først når det er blevet mørkt. Efter episoden med patruljebåden træffer jeg den endelige bestemmelse at ødelægge havørnen og søge at få besætningen i land. Da torpedobåden nu nærmede sig, afskød jeg torpedoen, som sprængtes i en sandbanke. Vi ødelagde de fortrolige sager, ødelagde skytset, og med sine sidste fulde omdrejninger sejlede havørnen op på stenrevet ved Stammenakke, i det patruljebåden skød på os med håndvåben og tyskeren med kanoner. Uanset dette blev urværket til sprængbomben sat i gang. Sprængbomben lå over på skrueakslen. Og efter et leve for den danske marine, sprang vi alle over bord og vadede eller svømmede i land. Til trods for en heftig beskydning kom alle 25 uskadt i land, op på stranden, ind i skoven og videre væk fra tyskerne. I havørnen vejer orlogsflaget endnu i 10 minutter, inden bomben eksploderer og ødelægger hele agterenden. Skibet er forvandlet til et vrag. Nu gælder det om at slippe væk fra tyskerne, der bliver sat i land for at fange havørnens besætning. Ja, vi var i starten 5, der fuldsat på den flog videre væk fra tyskerne. Men de to maskinister, de faldt hurtigt fra.
Så var vi rundt tilbage, chefen, næstkommanderende og mig. Og vi fulgte resten af dagen. Og hvad med mad og drikke? Ja, det fik vi, hvad der var på markerne. Der var sukkerroer og mælk fra en bondemand, som sad og mælkede sin ko. Og da det var mørkt, fulgte vi landevejen nordpå og måtte hoppe ned i grøften hver gang, der kom en bil. Og så sagde vi hellere vand og brændnætter, end vi tager tyskerne. Det vil sige, der blev ikke sovet meget den nat? Nej, det var ikke meget. Det var først ind over midnat, at vi fandt en høstak. Men der var vi ikke ret længe. Der blev det regnvejr, og så blev vi fortrak vi til en bondegård, hvor vi kom op på høloftet og fik et par timer søvn. Og morgenmaden, den indtog vi på et mejeri i nærheden. Der var nogle flinke mennesker, der hjalp os der. Og senere på dagen, der blev vi indlogeret på et rekreationshjem, hvor vores to maskinchefer havde deres tilholdssted. Hvor fem flygtninge undersøger mulighederne for at komme til Sverige, men må opgive dem. Og så torsdag morgen, da de skal afsted, indfinder tyskerne sig. Ja, men de havde så travlt med at lede efter våben, så de opdagede ikke, at vi var der. Næste stop var Køge, og at komme videre derfra var et problem, men det klarede chefen for os. Ja, man kunne kun komme med toget til København, hvis man havde visum, og det blev udstedt af tyskerne. Vi tog chancen og gik frækt op til kommandanten og bad dem om at udstede passagerschein til os alle fem. I det vi bildte ham ind, at vi var skibbrudne fra et civilskib. Der var nogen forvirring hos tyskerne, og han var ret nervøs og svarede, at han havde ikke papir til den slags, så vi kunne indlogere os på hotel. Så må vi jo skaffe ham noget papir, og det blev i form af et stykke indpakningspapir, som blev revet i fem stykker. Og så tog vi hans stempel og stemplede det med, og så skrev han under, fordi han sagde, at vi skulle melde os i Dammerhus, når vi kom til København. Går den, så går den, og vi kom uden problemer til København, og således endte vores oplevelse med havørnen med, at jeg gik op og aflagde rapport til Admiral Wedel i Marineministeriet. Og på nær tre mand undslap også resten af mandskabet tyskerne. Flere af dem flygtede til Sverige. En af dem var Svanholmer, som senere fortsatte til England, hvor han blev indrulleret i Royal Navy med tjeneste i en minestryger med dansk besætning resten af krigen. For minestrygeren Havørnen og dens besætning blev søndag den 29. august 1943 meget dramatisk. Som situationen udviklede sig, fik man prøvet alle de muligheder, der var bestemt af chefen for Søværnet i tilfælde af tysk aggression. Det galt beslutningen om at undvige til Sverige, dernæst engagementet med den tyske torpedobåd og endelig ødelæggelsen af eget skib. Og det er ved at bemærke, at i alle tre tilfælde bevarede Havørnens chef kontrollen med situationen overfor en overlegen tysk modstander. Og dertil skal tilføjes, at næsten hele skibets besætning som den eneste af alle i marinen undgik at komme i tysk fangenskab. Men hvordan gik det så for de minestrygere, der blev i Korsør? Det er her ved Vestkajen i Korsør Inderhavn, at de danske minestryger ligger fortøjet op til den 29. august. Korsør har lige siden 1940 været basishavn for minestrygningen i Storebælt og tilstødende farvande. Hovedfeltet er omkring færgefarten Korsør-Nyborg, men i tilslutning hertil bliver der strøget i de lokale farvandsruter imellem øerne. Af samme årsag er der stationeret minestryger i Kalundborg, i Nyborg og i Karbæks Minde. Men Korsør er også en vigtig havn for de tyske marineenheder, formeret i 19. forplodsflotilje under kommando af korvettenkapitæn Remmers. Flotiljen omfatter ud over et vagtskib seks andre enheder. På havnen er der endvidere opstillet et antiluftskytsbatteri, flakbatteri i Halskov, og i alt udgør de tyske styrker 115 mand. Som allerede omtalt modtager de danske skibe i Korsør den 27. august, lige før midnat, ordre fra Søværnskommandoen om skærpet beredskab. Udover Havørnen drejer det sig om minestrygerne Søløven og Søridderen, MS-8 og 4 P-kuttere, der fungerer som bøjefartøjer for minestrygerne. Havørnen, MS-8 og P-7 afgår lørdag morgen den 28. august til andre destinationer, men hen under aften støder to andre enheder til i Korsør, og en af dem var de jo chef for. Ja, chefen for minestrygeren Hagen skulle holde sin årlige ferie, og derfor var jeg beordret til at overtage kommandoen i den periode. Skibet lå i Næstved, og vi havde sejlordre til at afgå den 28. til farvandet syd for Fyn via Korsør,
hvor chefskiftet skulle finde sted den 29. Hvordan var stemningen ombord? Det var sådan, at vores informationer var meget sporadiske og ubekræftede. Men der var ingen, der var i tvivl om, at situationen var uhyre tilspidset. Men hver enkelt skibschef havde sin egen hemmelige forholdsordre, som han havde fået fra Sjællandskommandoen. Dels i form af en forseglet kuvert, men hver enkelt chef var blevet mundtligt orienteret af chef for Sjællandskommandoen inden afgang. Vi afgik fra Næstved den 28. og ankom til Korsør ved 19-tiden og gik på siden af vores søsterskib, som hedder Springeren. Den var ankommet en halv times tid forinden fra Forborg, og Springeren havde fået anvist plads på siden af Søridderen, og vi er altså på siden af Springeren igen, så vi lå tre skibe uden på hinanden. Og den anden store minestryger, Søløven, lå alene ved kajen foran for os. Der blev så indkaldt til chefsmøde i Søløen med det ene formål at overveje den øjeblikkelige situation, hvad vi kunne foretage os, og hvad vi burde foretage os i tilfælde af et tysk angreb. Vi var klar over, at med det store opbud af tyske krigsfartøjer i havnen og uden for havnen, ville det være selvmord at forsøge at forcere ud af havnen. Men vi var enige om, at det, det drejede sig om, var at få vores besætninger bjerget i land, og derefter at sænke vores skib. Og det vil så sige, at chefsmødet endte med, at der blev givet fri manøvre, hvilket i normalt sprog betyder, at hver enkelt chef kan handle efter bedste overbevisning. Og hvordan forberedte I så jer på det i hegn? Først og fremmest blev alt forhåndsammunition bragt op til kanonerne. Min torpedo blev pumpet op til højeste tryk. Der blev givet damp på meget kort varsel på kedlerne, og springladningen blev anbragt i skibet. Så var vi klar til eventuelt at kunne sejle, men i hvert fald kunne vi bide fra os. Efter chefskiftet, der fandt sted ved midnat mellem den 28. og 29., der orienterede jeg så besætningen i så høj grad jeg kunne om, hvad der måtte forekomme. Og derefter opholdt jeg mig selv en times tid på dækket sammen med værksassistenten, underkvartermester Thomsen. Og så gik jeg ned i mit logag og lagde mig til at slange fuldt påklædt med min revolver i hånden. Ja, den tyske plan for erobringen af de danske skibe er forberedt som et regulært ildoverfald. Angrebsstyrken for land er formeret i stødtopper fra forpostflotillen og luftværnet. Fra midnatstid er der skjult posteret udkigs- og meldeposter omkring de danske skibe. Ved østkajen ret over for de danske minestrygere er placeret to svært bevæbnede invasionsfartøjer samt nogle forpostbåde og armerede trålere. Skudafstanden over havnebassinet er ca. 150 meter. Natten mellem den 28. og den 29. august er mørk og med regnbyger. Det blæser kraftigt fra nordvest med vindstød op til 15 meter i sekundet. Disse vejrforhold er i angriberens favør. Klokken kvart i fire er alle stormtropper fremme i deres udgangsposition mindre end 25 meter fra de danske skibe. Og præcis klokken fire går det løs. En grøn lyskugle affyres fra terrænet bag pakhusene på kajen. Det er signalet til de tyske skibe om at tænde deres projektører og belyse de danske skibe. Samtidig hermed stormer stødtropperne under høje råb frem fra deres ly bag pakhusene og jernbanevognene mod minestrygerne under heftig ild fra automatvåben og karabiner og kastning af håndgranater. Også fra de tyske skibe og flakbatteriet åbnes ilden med lettere kanoner. De danske skildvagter på kajen omringes og afvæbnes, og det samme gælder Søløvens chef, da han træder ud på dækket og tvinges til at overgive sit skib. Ombord i Søridderen når vagtchefen at afgive et par skud mod angriberne, ligesom Otto Nansen tømmer sin revolver mod den ledende tyske officer, som falder. Men snart er den øvrige besætning overvundet og taget til fange. Hajen lå, som sagt, yderst af de tre skive, så vi havde et par sekunder længere til at reagere i end de andre. Vagtassistenten, som var forud i skivet,
nåede at skyde den første tysker, der kom ombord, men umiddelbart efter, da han søgte dækning i tårnet, der fører ned til banjerne, blev han ramt af en maskinpistolsalve, og så faldt han på banjerne og døde kort efter. Min næstkommanderende for op af lejderen og nåede på dækket, og nåede at, med sin revolver at få ramt et par tyskere. Men derefter blev det stakkels mand selv stukket i låret af en bajonet, så han faldt om og lå på dækket. Fyrbeder Præstkær prøvede at komme op fra fyrpladsen, men blev modtaget med en geværkolb i hovedet og faldt ned på fyrpladsen igen. Jeg selv sprang fra chefslogade for at komme op af lejderen. Der blev jeg modtaget af et riffelskud med påsat bajonet. Skuddet gik igennem dørken, og jeg søgte så i læ mod radiostationen, hvor jeg kunne stå i læ og med venstre hånd tømme min revolver op af lejderen, men formodentlig uden at træffe nogen. Alt imens var der voldsom beskydning i lav højde, hvilket blandt andet hullerne i mit gamle flag vidner om. Efter en meget barsk opfordring og med udsigt til en håndgranat, kom jeg på dækket, hvor jeg straks så næstkommanderende ligge stærkt blødende om styrbord ved maskinkæsingen. Jeg forlangte omgående og flere gange første hjælp, men det blev ignoreret fra tyskerne. Og næstkommanderende led et alvorligt blodtab, og så døde han dagen efter. Min besætning kunne jeg ikke se nogen steder. Senere erfarede jeg, at det var holdt under kontrol i torpedorummet forude. Så det var måske meget heldigt, at jeg ikke fik tændt min sprængladning. Så mit skib var altså således nedkæmpet over Europa. Hvordan gik det så med springeren? Ja, det har jeg ikke selv observeret. Men jeg ved, at skibschefen var den første, der søgte op på dækket. Så snart han viste sig i kappen, blev han truffet af et skud i skulderen og faldt bagover ned i nedgangskappen, hvor han stoppede vejen for de næste næstkommanderende og anden maskinofficer, som sørgede for at bjerge ham ned i messen. Men i mellemtiden var jo så skibet overmandet. Besætningerne fra de erobrede minestrygere og fra de fire P-kutter, der er blevet taget uden kamp, bliver ført til en skole i byen, som tyskerne anvender som kaserne. Men chefen for hegn beholder tyskerne som gidsler ombord under oprydningen efter overfaldet. Ja, jeg blev beordret ned om læ. Jeg blev ledsaget af nogle tysk servicere og underofficere, hvilket var bevæbnet selvfølgelig. Og jeg gik så ind i mit logat og lukkede døren bag ved mig. Der sad jeg så og spekulerede på, hvad der skulle ske. Skulle man i tysk krigsfangenskab, eller det, der var værre? Hvad ville der ske med ens familie, min kone og min lille søn? Hvad muligheder havde jeg for flugt? Og hvad med mine fortrolige og hemmelige sager ombord? De fortrolige kunne det sådan være lige meget med, men min hemmelige ordre, den skulle tyskerne ikke have. Så den rev jeg i strimler, og med koret åben fik jeg brændt den. Så skiftede jeg til den bedste uniform, jeg havde, den ville nok holde længst. Og så tømte jeg pengekassen, der skulle være udstrækning fra strækning dagen efter. 10.000 kroner lå der i sedler. De fyldte godt i lommerne og under skjorten. Så blev døren åbnet lidt senere, og jeg blev ganske høfligt anmodet om at komme op på dækket, hvor jeg blev mødt af en ældre servicer, som også ganske høfligt sagde, at jeg skulle ledsages op til skolen i Korsør, hvor de andre var samlet. Alting var så uvirkeligt og stille. Der var ingen danske, der var ryddet op på dækkene. Og jeg var åbenbart den sidste, der forlod flåden i Korsør. Denne usædvanlige sorti blev afbrudt, da jeg kom op på kajen af en usædvanlig grov kal, som stak en maskinpistol i ryggen på mig og forlangte, at jeg skulle gå med hænderne over hovedet.
Så vendte jeg mig om og sagde til ham i klare vendinger, at han kunne godt flytte det våben. Hvis han ikke gjorde det, så gik jeg ikke et skridt videre. Det gjorde han. Og så fulgtes vi ad op til skolen, jeg med hænderne i kappelommen. På skolen blev jeg modtaget med overraskelse og glæde formodentlig, fordi de fleste havde som ikke troet at se mig i live igen. Sent om aftenen den 29. august føres de danske krigsfanger til Tårnborg-lejren uden for Korsør. Hertil kom også alle de øvrige besætninger fra skibene i Storebæltsområdet. Nogle dage efter interneringen bliver chefen for hajen en tidlig morgen puret for at udtage fire mand af besætningen og være klar til afgang til begravelse på Korsør Kirkegård. Stående på en åben ladvogn blev vi kørt op til kapellet. Vi var under bevogtning. På kapellet var kisterne med underkvartermester Thomsen og sølvmand Rybner Jørgensen anbragt. Der var ankommet nogle pårørende til de to afdøde. Jeg sagde nogle velmente mindeord om vores to faldne kammerater, og derefter blev underkvartermester Thomsen begravet med tysk militær honnør. Det var en makaber oplevelse. Forfærdeligt. Der blev affyret æresalut over hans åbne grav. Rybner Jørgensens borger blev senere ført til København, for at han kunne blive begravet der. Efter begravelsen forlangte jeg at komme ned ombord, for om muligt at hente mit flag og min vimpel. Det blev bevilget, og da vi kom ned til skibet, så jeg til min store overraskelse, at både flag og kommandotegn vejede. Så der gik jeg ombord og nedhældede begge dele. Og dette gamle gennemhullede flag har jeg så bevaret som et dyrekøbt minde om den 29. august 1943. De danske minestryger i Korsør var gjort klar til kamp, for trods den udsatte placering i havnen, var man indstillet på at yde væbnet modstand i tilfælde af tysk overfald. Men ingen ombord havde forestillet sig, at tyskerne uvarslet kunne iværksætte en aktion i form af et stormangreb fra nært hold imod de danske skibe. Til gengæld vidste tyskerne, at skulle minestrygerne erobres i ubeskadiget stand, så måtte dette skibe hurtig og aggressiv nedkæmpelse af enhver modstand. At dette lykkedes, tilskriver den tyske chef i sin rapport stormtroppernes kampstemning og disciplin. Og så må man jo ikke glemme, at de tyske søofficerer og besætninger gennem flere år havde observeret disse skibe i havner til søs, så enhver detalje ombord var dem velkendt. I virkeligheden var kampens udfald et udtryk for uligheden imellem den danske marines fredsberedskab og et angreb af den tyske styrke med fire års krigserfaring. I skoledelingen for kadetter indgår inspektionsskibene Ingolf og Hvidbjørnen, torpedobådene Valrossen og Makrellen, øvelseskutteren Svanen og Tyre og minefartøjet Dampbåd A. Skoledelingen har i mere end tre uger holdt øvelse i farvandet syd for Fyn, men den 27. august sejler de to torpedobåde til Holmen for at gøre klar til en besejlingstogt for søkadetterne af 1. klasse. Som allerede omtalt bliver forlægningen til København torpedobådenes sidste sejlads. De øvrige enheder ligger den 28. august om aftenen efter 4 timers ophold i Svendborg for at fylde vand og proviantere til ankers i Lunkebugten uden for Valdemar Slot på Torshæng. Besætningerne tæller i alt 190 befalingsmænd og menige, og heraf udgør kadetkorpset 100 mand. Skoledelingens chef er under ophold i Svendborg blevet orienteret af chefen for det sømilitære distrikt Fyn om, at der kan forventes en tysk aktion. Af samme årsag opretholder man i skibet skærpet beredskab og er klar til at lette på et kvarters varsel. Den 29. august kl. 6 modtager Ingolf en melding fra Svendborg om, at tyskerne har foretaget militærkup overalt i landet. Der bliver omgående beordret klarskib i begge skibe, og cheferne mødes for at drøfte situationen. En time senere kommer meldingen om undtagelsestilstanden og afvæbningen af det danske forsvar.
Og hvad skete der så? Ja, Ingolf og Hvidbjørnen lettede omgående, i det delingschefen havde besluttet, at vi skulle forsøge at nå svensk territorium. Hvis det mislykkedes, så var der kun én ting at gøre, at sænke skibene. De små skibe, dampbåde A og sejlbådene, fik besked om at forblive ved Tåsingen. Men der var gjort klar til kamp? Ja, besætningen var på sine klarskibsposter, og kanonbesætningerne var efter de for nylig afsluttede øvelseskydninger med kaliberammunition vel forberedte på at svare igen, hvis tyskerne skulle angribe. Og var det kadetterne, der bemandede kanonerne? Ja, jeg var kanonkommandør ved 87 mm kanonen på båddækket i Hvidbjørn Nagter. Vi havde krigsammunitionen oppe, og vi var ikke i tvivl om, at der ville blive kæmpet. Vi havde jo netop lige været samlet på båddækket, hvor chefen havde orienteret os om situationen og sagt, at hvis vi bliver angrebet, så skulle vi forsvare os med alle midler. Er alle enige med mig deri, spurgte chefen, og der fik han et meget højt og enigt ja fra os alle sammen. Efter at have passeret Turø holder skibet nordpå i tvangsruten, står igennem Kårdyb og er kl. 9.45 i Storebælt med kurs mod Vengeance-grund ude for Omø. Planen er at komme igennem Smålandsfarvandet til Østersøen og derfra til svensk farvand. Men herefter udvikler situationen sig dramatisk. Ja, kl. 10.15 observeres et tysk orlogsskib med kurs mod Ingolf. Det blev identificeret som minestrygeren M413. Da det kom nærmere, hastede det et internationalt signal til Ingolf om at stoppe farten øjeblikkeligt. Og lidt senere hejste de et andet signal om, at vi skulle afgå til Korsør. Jeg var bestikstyrmand på broen og assisterede med et flagsignal til minestrygeren. Det gik ud på, at den tyske kommandant i Svendborg havde beordret skoledelingen til København for at landsætte kadetterne. For at sandsynliggøre denne påstand, kom der fra broen ordre om, at kanonerne, der hidtil havde været rettet imod den tyske minestryger, skulle rejse langskibs. Tyskerne derimod blev ved med at have deres kanoner rettet mod Ingolf. Kort efter reagerede tyskerne med at sende et fartøj over til os. Og det varede ikke længe, inden en halsnæs bevæbnede orlogsgaster, anført af en oberløjtnant Tosé, kom op af lejderen, og denne tysker, vi ser, gik med hævet pistol direkte op på broen og meddelte chefen, at nu var skibet under tysk kommando. Samtidig lod han nogle af sine folk nedhale det danske orlogsflag og hejse det tyske krigsflag. Vil det sige, at i løbet af nogle få minutter blev et kampberedt dansk orlogsskib erobret af nogle få tyskere og uden at der blev gjort modstand? Ja, og chefen anfører i sin rapport som en begrundelse for sin passivitet, at han havde regnet med, at han ville kunne komme til rette med fartøjsførerne, frem for at tiltvinge sig adgang for kadetdelingen med magt. For først der mente han, at spillet ville være tabt. Og hvordan var reaktionen så i Hvidbjørnen? Fra min post på, som ordonnans på broen, så jeg, at fartøjet blev sat i vandet over for minestrygeren, og der gik folk ned i det. Vagtchefen stod ude i brovingen og fulgte begivenhederne i sin kikkert, og jeg hørte ham melde, de bevæbnede, det er prisemandskab. Så vi var advaret. Hvidbjørnens kanoner var rettet mod minestrygeren, efter at han havde hejst sit stopsignal. Vi var klar til at skyde ham i sænk, hvis han åbnede ilden. Hvad angår ildkraft, var tyskeren også underlægen. Men det kom jo mod forventning ikke til kamp. For nogle minutter senere så vi tyskerne ændre ombord i Ingolf og hejse deres hagekorsflag, og så anede vi uroet. Lidt senere, da det tyske flag var sat i Ingolf, hørte jeg næstkommanderende foreslå chefen, at vi sejlede videre eller omgående sænkede skibet. Dette afviste chefen, fordi han ville afvente situationens udvikling, og
se, hvad der skete, når det tyske fartøj ankom. Og så gentages ændringen og erobringen af endnu en dansk orlogsmand af nogle få tyskere, denne gang anført af en dæksunderofficer. Og med prisemandskaberne posteret på nøglepositioner på broen, i maskinrummet og på radiostationen, sejler Ingolf og Hvidbjørnen efter den tyske minestryger med kurs mod Korsør. Ikke desto mindre er forberedelserne nu i gang til at sænke de to danske skibe. Ja, i Ingolf skulle det ske dels ved at sprænge bomben, der var anbragt på agterkant af maskinskottet. Dels ved at fylde vand i ammunitionsmagasinerne og kedelrummet. Kl. 11.35 gav chefen den formelle ordre til at sænke skibet. Urværket på bomben blev startet. Bundventilerne åbnet, og vandet begyndte at fosse ind. Kort efter begyndte skibet at lægge sig over på siden, og så gik det op for tyskerne, hvad der var ved at ske. Ja, og herefter bliver besætningen kommanderet ud på agterdækket, og på broen truer oberløjtnanten chefen til omgående at stoppe fyldningen, og efter ordre fra minestrygeren bliver 10 kadetter udtaget som gidsler. De vil blive skudt, hvis skibet synker. For at understrege, at det er alvorligt ment, affyrer den tyske minestryger 2 skarpe kanonskud tæt forbi Ingolf. Jeg var på det tidspunkt sat til ror som sikkerhed for, at det tyske ordre blev forstået. Oberleutnant Mix, der stod ude i Styrborg Brovinge sammen med chefen, var meget nervøs. Ja, nærmest desperat. Efter at gidslerne var stillet op på agterdækket, hørte jeg chefen sige til oberløjtnanten, de kan skyde mig, der har givet ordren til at sænke skibet, ikke de, der følger ordren. Stillet over for de tyske trusler og udsigten til, at mange ville omkomme, bøjede chefen sig for de tyske krav. Bomben blev desarmeret, fyldningen blev stoppet, og et kvarters tid efter var der damp nok under kedlerne til, at Ingolf kunne sejle ind til Korsør, hvor den fortøjede 1345 med svær slagside. Da man fra broen på Hvidbjørnen observerer Ingolf fra slagside, giver chefen ordre til at sænke skibet med sprængbomben. Denne er næstkommanderende anbragt i forreste ammunitionsmagasin, og han starter personligt urværket, der har en gang på 8 minutter. Forinden er besætningen diskret samlet på agterdækket med redningsveste på. Og sig mig, hvad skete der så? Tyskerne de stod på agterkant af overbygningen og sigtede på os med deres maskinpistoler. Den tyske dæksunderofficer må have fattet, at der var noget galt, for han ville forhindre chefen i at forlade broen. Men det lykkedes nu at leve chefen og komme ned agter, og han meddelte os, at vi skulle springe over bord, inden bomben sprang. Spontant råbte vi alle sammen hurra, og næstkommanderen satte et par kadetter til at rejse flagspillet og hejse vores store søndagsflag. Men så kom den tyske underofficer farende og råbte, "Was ist los?" Hvorpå chefen svarede, at om få minutter ville skibet være kaputt. Så sprang vi alle sammen udenbords, undtagen chef og næstkommanderende, som ville være sikre på, at bomben sprang, og et par kvartermester og kadetter, som blev sat til at sætte vores 2 redningsbåde i vandet. Bomben udløste en voldsom detonation i forskibet. Der kom en masse røg op af hullet i dækket oven på broen. Den tyske signalgas på broen tog sit livs lufttur ned i vandet. Det lykkedes imidlertid at få nogle af fartøjerne i vandet, og lidt efter blev pillet op. Med 3 kadetter, Kieler, V.V. Christensen og Brink, svømmede tilbage til Hvidbjørnen, der efterhånden lå stærkt på næsen, så de måtte klatre op af kæden til nødstyringen og halte det tyske hagekorsflag ned fra gaflen og fik sat motorbåden i vandet. Og hvad foretog tyskerne sig, mens det foregik? Ja, der var kommet en stor tysk torpedobåd ned nordfra, og det begyndte at beskyde med 40 mm kanon. Og visse af nedslagene lå temmelig tæt på os, der lå i vandet, men ingen blev ramt. Ikke desto mindre, så fik motorbåden og de andre fartøjer samlet resten af Hvidbjørnens besætning op, og
Så fik vi ordre af næstkommanderen til at gå over på siden af den tyske torpedojager, hvor vi blev taget ombord som krigsfanger. Vi så ikke Hvidbjørnen synke. For først tre kvarter efter sprængningen havde den lagt sig over på bagbords side og var sunket på 16 meter vand, cirka en sømil nord for Vindensgrund. Jeg tror, det var 4 timer senere, at vi blev overført til en tysk minestrøer igen og sejlede ind til Korsør, hvor vi blev sat i fangelejre sammen med Ingolfs besætning. Da skoledelingen den 29. august om morgenen afgik mod svensk farvand, var skibene kampberedte og besætningerne klar til og opsatte på at sætte sig til modværge i tilfælde af et uprovokeret tysk angreb. Og forberedelserne til, i værste fald, at sænke skibene, var gennemført. Men ved Ingolfs og Hvidbjørnens møde med den tyske krigsmarine, skete der det uventede og for besætningerne ydmygende, at de to skibschefer lod bevæbnet tysk mandskab komme ombord i en urealistisk tro på, at man kunne forhandle sig til rette med tyskerne. Delingschefen gav senere efter for tyskernes trusler om repressalier og satte sig også imod et forslag om at tilbage erobre Ingolf med våbenmagt. På det tidspunkt var det uden tvivl hans ønske at undgå unødig blodsudgydelse i en situation, der alligevel ikke stod til at redde. Begivenheden i Storebælt må følgelig, i bedste fald, betragtes som et delvis mislykket forsøg på at hindre, at de to skoleskibe faldt i tyskernes hænder. De øvrige minestryger i Storebælt ligger den 29. august i havn i Nyborg og Kalundborg. I Nyborg drejer det sig om MS-5 og MS-6 samt 4 bøjefartøjer. Den tyske aktion er ligesom i Korsør forberedt som et ildoverfald og i øvrigt koordineret med afvæbningen af 3. regiment, som er garnisoneret i og omkring Strandhotellet i Nyborg. Det tyske angreb indledes med skydning fra et luftværnsbatteri i havnen, samtidig med at 150 mand marinetropper og infanterister stormer mod de danske skibe, skydende med automatvåben. Den ene af de udsatte skildvagter, værnepligtige N.B. Olsen, bliver dræbt på stedet. Den anden løber ned og varskuer chefen for MS-6. Da chefen er på vej op fra sit luk af, rammer en håndgranat skibets forhåndsammunition, der eksploderer. Og da han derefter igennem sit korøje observerer tyske soldater på kajen, pegende med deres våben mod skibet, går han op på dækket og overgiver sit skib. Mod den anden minestryger MS-5 og kutteren P-5 kaster tyskerne uden varsel håndgranater ned i beboelsen, hvorved begge chefer bliver såret, dog ikke livsfarligt. Derefter besætter tyskerne de danske skibe, og besætningerne interneres på Hotel Nyborg Strand sammen med personel fra hæren. I Kalundborg er minestrygerne Søhesten og MS-2 samt 3 P-kuttere fortøjet i havnen. En tidligere planlagt forlægning af nogle af enhederne søndag morgen kl. 4 udsættes på grund af vejret. Kl. 5, da begge minestrygerchefer er på dækket, observeres et antal røgnbåde under indløb i havnen. Straks efter, da de tyske skibe er fortøjet, stormer soldater i land mod de danske fartøjer, der uden nogen form for modstand, bortset fra chefen for Søhestens mundtlige protest, erobres og kort efter afgår under tysk kommando til et på fjorden opankret tysk moderskib, hvor de danske besætninger interneres. Minestrygeren MS-3 ligger til ankers i Køge Bugt. Klokken 5:30 bliver den erobret uden kamp af 2 tyske minestrygere, der sætter prisemandskab ombord og fører skibets besætning til internering i Køge. I løbet af den 29. august bliver alle øvrige P-kuttere, som er tilknyttet minestrygningen i danske farvande, erobret af tyskerne, enten ved forfølgelse til søs eller ved besættelse i havn. Derimod lykkes det for 3 minestrygere efter lang og risikofyldt sejlads at undvige tyskerne og nå svensk havn. Minestrygeren MS-9 ligger i Rudkøbing og fra søndag morgen kl. 5:05 telefonisk melding om den tyske aktion og den militære undtagelsestilstand. Meldingen afsluttes med ordene, pas på ikke at blive besat. Denne opfordring tager chefen alvorligt og afgår og omgående efter at have gjort skytset klar i henhold til forholdsordren, det vil sige mod svensk farvand. Ruten går gennem Klørdyb og syd om Langeland og videre østover, syd om Gedser mod Trelleborg, hvor minestrygeren ankrer ud for havnen kl. 19 for at udbedre et mindre maskinhavari. Det er bemærkelsesværdigt, at der under de 12 timer sejlads ikke ses noget til fjenden. Et par timer senere
er de to P-kuttere, der følger samme rute, ikke så heldige. De bliver opbragt af en tysk torpedobåd ud for Langelands sydspids. Minestrygeren MS-7, der den 29. august ligger til ankers ved Als Odde i mundingen af Mariager Fjord, hører klokken 7 radiotelefonimeldingen fra havkatten i sundet om fri manøvre og afgår omgående med kurs tværs over Kattegat mod Sverige. Der er gjort klart skib, og minestrygningsmagneten er på slæb, men den mistes senere i den svære sø. Undervejs observeres enkelte tyske skibe, og lige inden MS-7 når svensk farvand, overflyves minestrygeren af tysk observationsfly, som senere beskydes fra Sverige. Ved passagen af Helsingborg får MS-7 følgeskab af den tyske havnepatruljebåd fra Helsingør på parallel kurs lige uden for den svenske territorialgrænse. Tyskeren sender først blinksignaler og dernæst 4 varselsskud for at få MS-7 til at dreje bi, men forgæves, og minestrygeren sætter kurs mod Landskrona og ankommer hertil kl. 19. Det vækker betydelig opmærksomhed, at der ankommer endnu et dansk orlogsskib til havnen. Minestrygeren MS-1 er den 28. august under forlægning fra Køge til Korsør søgt ind til Skelskør på grund af den svære sø. Næste morgen kl. 6 får chefen melding om undtagelsestilstanden fra politiet, der også kan oplyse, at minestrygeren i Korsør er erobret efter kamp. 5 minutter senere er MS-1 ude af havnen med kurs mod den lille havn på den nærliggende Agersø. Og så går besætningen i gang med at ændre skibets udseende. Sider og skorsten tværes sorte, masten smides i land, dækket ryddes og kanonen skjules under præsendinger. Derefter er der intet andet at gøre, end at vente på, hvad der sker med sprængbomben gjort klar. Befolkningen i byen er venlig og hjælpsom og råber hurra, da MS-1 efter mørkets frembrud forlader Agersø. Planen er at stå sydpå i Storebælt og igennem Femern Bælt for derfra at nå til Sverige. Ruten er lagt tæt ved land, hvor ikke blot det lægevand, men også sildegarn vanskeliggør sig læsen. Det er mørk nat, og da det lysner ud fra Gedser, begynder det at regne. Nogle timer senere fortøjes i Hesnæs Havn, uden at være blevet observeret af det tyske vagtskib torpedobåden T5, som stadig er på station i Grønsund. Efter mørkets frembrud belyser tyskeren farvandet med projektører med regelmæssig mellemrum. Og det er i en mørk periode af et par minutters varighed, at MS-1 under sit Nord de Guerre sorte Sara ved midnatstid uset slipper ud af havnen og 6 timer senere fortøjer i Trelleborg. Artilleriskibet Niels Juel er oprindeligt planlagt som et panserskib, men da skibet i 1923 hejser kommando første gang, er det som en let krydser, hvad armeringen angår. Med et deplacement på knap 4.000 tons er det flådens største skib, og dets opgave i krig er at yde artilleristisk støtte til flådens lettere enheder som torpedobåde og minelæggere. Af samme årsag er Niels Juel i mellemkrigsårene udrustet som kommandoskib i de årlige øvelseseskader. Ved 2. verdenskrigs udbrud indgår Niels Juel i neutralitetsbevogtningen af danske farvande, men efter den tyske besættelse i 1940 indskrænkes skibets bevægelser til kortere uddannelsestogter, der foregår i Isefjorden i 1941 for stampersonel og fra april 1943 med værnepligtige. I alt udgør besætningen på dette togt 325 mand. Foran modellen af Niels Juel, der står her på Orlogsmuseet, er jeg sammen med 4 af Niels Juels besætningsmedlemmer fra 1943. Jeg var søløjtnant 2. grad og gjorde tjeneste ved artilleriet som såkaldt ildlederassistent. Skibet var bevæbnet med 10 15 cm kanoner, 2 40 mm kanoner og 10 20 mm kanoner. Ilden fra 15 cm kanonerne kunne ledes fra Mærset og fra artilleritårnet, hvor jeg sad, og fra en særlig kommandostation her agterude. Jeg var uddannet og gjorde tjeneste som artillerimat, og mine klarskibspost ombord på Niels Juel var i agterste ammunitionsmagasin om bagbord cirka her. Jeg var på uddannelsestogt som artillerielev. Min klarskibspost var skytte ved en 20 mm. Jeg var overlæge ombord. Under klarskib etablerede vi lasaret på agterbanerne nede under panserdækket.
Adgangen dertil skete ved et såkaldt mandehul, der kun lige tillod passage af en hejseborger med en såret. Vi var mange, der havde glædet os til lørdag søndagsorlov i Holbæk, da vi fortøjede med Niels Juel fredag den 27. august. I stedet blev der givet almindelig landlov med ordre om ikke at forlade byen. Ved midnat blev vagten ombord og på kajen fordoblet, og maskinen fik ordre til at være klar med damp med et kvarters varsel. Vi var klar over, at der var et eller andet i gære, selvom vi ikke vidste noget om den alvorlige situation ude i landet. Var I klar over på det tidspunkt, at det kunne komme til kamp? Ja, navnlig efter, at al landlov blev inddraget lørdag formiddag. Og stemningen ombord var god. Jeg hørte mange af mine kammerater sige, nu får vi måske endelig lejlighed til at slås mod tyskerne. Fra højtaleranlægget, der lød der musik. Der blev spillet plader, blandt andet nogle af mine egne med engelsk og amerikansk danse- og militærmusik. Det var noget, der var populært, både blandt besætningen og også blandt de mange civile, der havde samlet sig på kajen. Og det kunne jo også sådan berolige nerverne og dæmpe frygten? Ja, der skal mod til at indrømme, at man er bange. Men der var nu ikke nogen på mit skifte, der gav indtryk af at være bange. Men vi havde nu alle sammen en mærkelig fornemmelse i maveregionerne, da vi lå i køjerne og diskuterede, hvad der nu kunne ske. Og det var meget svært at falde i søvn. Der var nu ikke nogen af os, der fik nogen søvn den nat, for på vores skifte skulle vi på hundevagt fra midnat til klokken 4. Ja, det bliver en våd og blæsende, men i øvrigt begivenhedsløs nat for 4. skifte, der netop er blevet afløst og kommet til køjs, da der i Niels Juel beordres klart skib og klar til at gå af havn. Klokken var nu 20 minutter over 4 om morgenen. Vi kom hurtigt i tøjet, og sammen med 3 værnepligtige løb jeg ned til magasinet, hvor vi straks gik i gang med at skrue detonatorerne i alle 15 cm granaterne. Allerede den 28. august forudser admiral Dänemark, at en overrumpling af Niels Juel i Holbæk ikke er mulig. Det vil nemlig kræve en samtidig afvæbning af garnisonen samme sted, og hærstyrker hertil er ikke til rådighed, før operation Safari er afsluttet i København og ved garnisonerne i Sydsjælland. Det gælder følgelig om at forhindre, at Niels Juel slipper ud af Isefjorden for at nå til Sverige. Viceadmiral Wurmbach beordrer derfra fra daggry 29. august minering og bevogtning af farvandet nord for Isefjorden og rekvirerer fly til rekognoscering og offensiv luftstøtte over samme område. Fra 30. august påregnes etableret en spærring af indsejlingen med mobilt feltartilleri. Der er altså planlagt et betydeligt opbud af tyske kampstyrker for at erobre eller nedkæmpe modstanderen. Som vi skal se, går det ikke ganske som tyskerne havde regnet med. Under klargøringen til klart skib modtog vi et signal fra Søværnskommandoen. Det lød sø-svensk territorium. Så nu gjaldt det om at komme ud hurtigst muligt, men det var lettere sagt end gjort. For der blæste en nordlig vind ret ind på kajen, men da det begyndte at blive lyst, kom vi ud af Holbæk Havn. Og havde I på det tidspunkt hørt eller set noget til tyskerne? Nej, for de kom først til Holbæk om eftermiddagen. Men da vi stod ud gennem Holbæk Fjord, så jeg et tysk fly, der overfløj Niels Juel flere gange. Og da vi ved 8-tiden var syd for den gravede rende, blev der oppe fra mærstet observeret 3 tyske skibe, og de blev senere identificeret som et let fartøj og 2 motortorpedobåde, der lå uden for indsejlingen til Isefjorden. Men vi havde jo bemandet 15 cm batteriet, og de tyske skibe var bestemt ikke nogen hindring for, at vi kunne sejle videre. Og det også for at komme til Sverige? Ja, helt afgjort. Det var chefens plan, at vi skulle sejle i den minestrøgne tvangsrute nord for Sjælland, så det så ud, som om at vi var på vej til København. Men så snart vi havde passeret Kattegat Syd fyrskib, ville han dreje over mod Kullen med høj fart, for så hurtigt som muligt at komme ind på svensk territorium. Her i Hundested Havn, hvor fiskekutterne nu er, der ligger patruljefartøjet P31.
Føreren har aften før forgæves forsøgt at skaffe sig oplysninger om den skærpede situation, og mod forventning indløber der i løbet af natten heller ikke melding over Lyngby Radio. Men søndag morgen kl. 7, der sker der noget. En kystbetjent kommer ombord og fortalte, at der blev kæmpet på Holmen og andre steder i hovedstaden. Klokken 7:30 var vi klar til at lade gå, og netop som vi skulle afsted, kom der melding fra politivagten, at den tyske værnemagt havde indfundet sig og fortalt, at der var udlagt et minefelt nord for Isefjorden, og alt sejlads fra Hundested og Isefjorden var forbudt. Jeg uddelte våben og ammunition til besætningen og fortalte dem, at vi var klar til at sejle. Og det var altså for at sejle til Sverige? Foreløbig for at undgå at blive overmand i havnen. Jeg så nogle lille hjul på vej nordpå i renden og besluttede at afgå, når skibet passerede havnemålen. Det skete kl. 7:15, og jeg skulle lige til at lade gå, da der kom en ny melding fra politivagten. Den lød. Kl. 08:00 ringede viceamiral Hvid personligt og meddelte, at orlogskaptajn Pontoppidan ville komme til Hundested med en tysk vandflyver, og at han skulle bringes ombord i Niels Juel med patruljefartøj. Nu hastede det med at komme ud og få videregivet de to signaler. Det første, det om minespæringen, blev sendt med håndflag, og da jeg var på prægehold af Niels Juel, afgav jeg med råber meldingen om orlogskaptajn Pontoppidans ankomst og tilføjede min personlige opfattelse af den tyske minespæring. Og den lød? At det var det pure opspind. Det var bløf. Jeg vidste nemlig, efter at have deltaget i minestrygningen, at der de sidste 3 måneder ikke var lagt én tysk mine, ej heller så sent som natten før. I Niels Juel giver minetruslen og forbuddet mod at forlade Isefjorden ikke anledning til at afbryde ferien mod Sverige. Til gengæld mener chefen, at han må afvente modtagelsen af de seneste ordre fra chefen for søværnet. En forsinkelse på en halv time kan hverken gøre fra eller til, nu hvor tyskerne har føling med Niels Juel. Og det gælder ikke kun de tyske skibe, for under udsejlingen fra Isefjorden så vi flere tyske fly, som holdt gående over os i luftrummet. Der er blandt nogle styrtbomber, de såkaldte Stukas. Men vi holdt kurs og fart ud mod frit farvand, og jeg kunne høre over det interne samtaleanlæg, at alle ombord var klar til at slås, hvis der var nødvendigt. Ved 9-tiden saknede vi farten for at afvente den tyske vandflyver. Og så helt uventet og uden varsel angriber de tyske fly Niels Juel, som kl. 7:15 beordret af admiral Dänemark til general der Luftwaffe. Ja, klokken var 8:55, da den første Stuka dykkede ned imod Niels Juel og affyrede en salve med maskingeværer og fra lav højde kastede et par bomber. De ramte vandoverfladen ca. 30 meter fra skibet, og ved eksplosionen faldt den elektriske installation ud. Det betød, at der blev mørkt i skibet. Samtaleanlægget virkede ikke, ildledelsesapparaturet virkede ikke, og gyren faldt ud. Men ved hurtig aktion ned i maskinrummet fik man startet dieselgeneratorerne, så fik vi strøm igen, og apparaturet begyndte at virke. Men hvorfor skød antiluftskytsbatteriet ikke? Det var chefen, som skulle beordre, at ilden skulle åbnes. Det gjorde han ikke, og jeg tror, at grunden til, at han ikke gjorde det, var den, at han anså bombardementet for et slags varselsskud, et skud for borgen, som skulle fortælle os, at vi ikke skulle gå videre ud. Efter angrebet blev skibet drejet rundt og vendte stævnen ned på Isefjorden for at tilkendegive, at indtil videre ville vi ikke prøve på at komme ud. Under drejet angriber en af jægerne og afgiver salver med både maskinkanon og maskingevær. Antiluftskytsbatteriet besvarer ilden, og luftfartøjet bliver ramt i den ene vinge. Da første skud bliver affyret fra Niels Juel, høres, som tidligere beordret, nationalmelodien over højtaleranlægget. Og det får stemningen ombord til at stige yderligere. 20 mm nummer 7, der skød først og ramte en Messerschmitt. Jeg og min hjælper nåede lige at tømme et magasin, inden vi blev ramt, og søgte læ så godt som muligt i skabe, hvor magasinerne havde ligget før. Da angrebet var afsluttet, kravlede vi ned på agterbanerne, hvor der var lasaret. Nede om læ kunne vi høre drønet af bomberne og skudsalverne,
og et øjeblik efter ankom Mortensen og hans hjælper, som vi tog i behandling for lesioner forårsaget af sprængstøver. Vi var lige blevet forbundet, da kanonkommandøren ved 40 mm bagbords side blev bragt ned på lazarettet. Så alvorligt såret, at vi blev flyttet væk fra operationsbordet, så de kunne komme til ham. Ja, han var den værst medtagende, på grund af lesioner af projektil i underlivet. I alt fik vi 5 sårede, men vi kunne med de midler, vi dengang havde til rådighed, ikke at gøre andet end anlægge forbindinger og give dem noget smertestillende. Jeg var fra min tid som krigskirurg i Finland i 1941 fortrolig med den slags lesioner. Efter luftangrebet bliver kanonbesætningerne beordret om læ under panserdækket, og personellet fra broen flyttet ned i kommandotårnet, så de efterfølgende 2 jægerangreb kræver ingen offer. Lige inden luftangrebene var alle kanonerne i bagbordsbatteri plus kanon nummer 1 meldt klar. Vi havde hejst de første granater op til kanonen, og flere granater lå i elevatoren. Så lød kong Christian i højtaleranlægget, og min kollega over fra styrbordsmagasin ringede for at sige farvel, bare for alle tilfældes skyld. Han troede, at skibet gik ned. Men kong Christian var kun signalet til, at vi gik i kamp. Da så anden angreb satte ind, troede jeg selv, at skibet gik ned. Jeg troede, det var sket. Først den uhyggelige lyd fra de styrtende Stukas, styrtbombende Stukas, og derefter lyden fra maskinskytset, og endelig detonationerne. Bomberne de røg lige ud for vores ammunitionsmagasin, og jeg følte det, som om jeg ligefrem blev løftet op fra dørken. Lyset gik ud, og ladningerne, inklusive detonatorer, væltede ned fra reolerne, og alt det løse fulgte med, med et ordentligt brag. Og det er nok en Stuka, der kl. 9.35 angriber med 2 250 kilo bomber, der rammer vandet få meter fra Niels Juels agterende og forvolder nye skader, blandt andet på de elektriske systemer, og får skibet til at krænge stærkt over. Kanonbesætningerne bliver nu beordret på plads, men de tyske fly holder uden for skudvidde, og kl. 9.55 melder general der Luftwaffe til admiral Dänemark, at Niels Juel er blevet angrebet, dels med bomber i umiddelbar nærhed af skibet, og dels ved direkte beskydning med maskinskyt. Under det første Stukas-angreb troede jeg, at Niels Juel var blevet ramt. Vi stod ud for at yde hjælp. Lige uden for havnen fik vi kærligheden at føle, at 2 lavgående jagerfly strøg hen over os og ved at affyre en salve med maskingevær. Resultatet var en træffer i fordækket på P31. Så foretræk jeg returnere til vores kajplads ved havnemundingen, da det nu var klart, at Niels Juel ikke var ved at synke. Derfra jagtog jeg en stor flyvebåd, der krisede over Lynæs. Årskant Pontoppidan blev senere overført derfra til Niels Juel med bevogtningsfartøj K7. Et par timer senere løb 2 tyske motorpedobåde ind i havnen, og straks efter blev jeg og mit mandskab afvæbnet af svært bevæbnede tyske orlogskærester og erklæret krigsfanger. Ordren fra viceadmiral Wedel, som orlogskaptajn Pontoppidan overrækker chefen for Niels Juel, lyder, at skibet skal ankre i Isefjorden og afvente nærmere ordre. Den er udstedt kl. 7.30 efter en indtrængende henstilling fra admiral Dänemark i hans suite på Hotel Phoenix. Men da flådens chef, nu i tysk beskyttelsesarrest, underskriver ordren, så er det i fuld tillid til, at chefen for Niels Juel vil fortolke hans ordre, som lød ankre og afvente nærmere ordre på den rigtige måde. Og det slår til. Ordren er også medvirkende til, at chefen træffer sin endelige beslutning. Morgens begivenheder har klart vist, hvor sårbart skibet er over for flyangreb. Flere angreb vil uden tvivl forårsage haverier, som vil forhindre Niels Juel at nå svensk farvand, og herudover medføre store tab af menneskeliv. Så hellere selv ødelægge skibet og redde besætningen. Beslutningen herom bliver kundgjort i Niels Juel, og efter en kort sejlads grundsættes panserskibet med fuld fart på kysten ud for Nykøbing Sjælland kl. 10.52. Dette sker, mens tyske fly kredser over skibet, og da de observerer bagbordsanker falde, forlader de scenen, for nu er ordren jo tilsyneladende efterkommet. At Niels Juel står på grund, er ikke synlig for luften,
og umiddelbart efter bliver de sårede bragt til sygehuset i Nykøbing med motorbåden. Ja, den tur blev ganske dramatisk. Da de sårede var kommet ned i fartøjet, ledsaget af sanitetsfolk og mig selv på siden af Niels Juel, så vi de besætningen strømme op imod forenden af skibet og vinkede til os, at vi skulle komme afsted så hurtigt som muligt. Ja, det hastede, for næstkommanderende var gået i gang med at aktivere bomben, som befandt sig i akselgangen lige ude for det sted, hvor motorbåden lå fortøjet. Men af en eller anden grund forsagede til mekanismen. Ja, det blev vores redning, for vi havde besvær med at få startet motoren i fartøjet. Og da vi kom i gang, viste det sig, at der var skudhuller i bagbordsside af fartøjet, hvorigennem der strømmede vand ind. Men ved at sætte os på styrbordslønning, kunne vi krænge båden så meget over, at indstrømningen af vand stoppede. Vi nåede velbeholden til Nykøbing. Her var havnen besat af tyske soldater, der rettede deres maskinpistoler imod os. Vi havde nemlig ikke tænkt på at anlægge Røde Kors armbind. Men med det var klar over, at det var såret, fik vi lov til at fortsætte til sygehuset. Her gik vi straks i gang med at behandle de sårede, og jeg var med til operationerne, hvorpå jeg vendte tilbage til Niels Juel. Vores skibskammerat, artillerikvartermester Helge Andreasen, døde desværre nogle dage senere på sygehuset. Da tændpatronen var forsaget, var der ikke andet at gøre end at ødelægge skibet selv. Det blev gjort ved at fylde ammunitionsmagasinerne med vand, tage søventilerne ud og knuse dem, og Niels Juel fyldte i løbet af cirka en halv time 2.500 tons vand. Derefter gik besætningen så i gang med at følge chefens ordre at ødelægge alt materiel af krigsmæssig værdi. Man tog lukkemekanismerne ud af 15 cm kanonerne. Man kastede antiluftskytset og håndvåben, ammunitionen, afstandsmålerne, navigationsinstrumenter osv. over bord. Og jeg skal sent glemme den glæde og ildhu, hvormed besætningen udførte denne, lad mig kalde det for, patriotiske vandalisme. At tyskerne virkelig tror, at Niels Juel ligger til ankers og afventer nye ordre, bekræftes af endnu et besøg af en dansk kurér med den tyske vandflyver. Den lander om eftermiddagen med en ny skriftlig ordre om, at Niels Juel skal afgå til København, ledsaget af den tyske torpedobåd. Af gode grunde kan denne forlægning ikke gennemføres. Men så er tyskernes tålmodighed også udtømt. Mandag morgen kl. 5.30 går to tyske motortorpedobåde på siden med svært bevæbnede besætningsmedlemmer, der indtrer Niels Juel. Da de så ødelæggelserne, var der en officer, der sagde, "Es sieht ja aus wie in Polen und Russland." Den tyske officer medførte en skrivelse fra Admiral Danemark til chefen for Niels Juel. Skrivelsen var affattet i nok så barsk et tonefald og meddelte blandt andet, at modstand og sabotage var forbudt, og at chefen blev personligt holdt ansvarlig for det, og overtrædelse af forbuddet medførte dødsstraf. Den tyske korvettenkapitæn meddelte i øvrigt, at flag og kommandotegn snarest skulle nedhales, at officerernes våben, det vil sige både sabler og revolver, skulle afleveres, og at besætningen snarest skulle sættes i land. Dertil svarede chefen, at kommandoen i Niels Juel ville blive strøget kl. 7, at alle officerernes revolver med undtagelse af chefens og næstkommanderernes allerede var kastet over bord, og at sablerne ikke ville blive afleveret. Derved blev det så uden videre protest fra tyskerne. Kl. 7 er besætningen opstillet til parade på agterdækket. De tyske soldater er trukket væk som aftalt. Chefen går fronten af og holder derefter en kort tale. Han siger blandt andet, og jeg citerer fra talen: "Det er mig en stor sorg, at jeg i dag må overgive vores skib til tyskerne. Som forholdene ligger, har vi måttet bøje os for den militære overmagt. Men jeg føler mig fast overbevist om, at der vil komme en dag, da ret og humanitet vil sejre over uret og brutalitet, som for tiden har magten i landet. Jeg er sikker på, at den ungdom, hvis bedste egenskaber jeg i disse dage har set udfolde sig, vil være i stand til at bygge et bedre og stærkere Danmark op." Derefter bliver flag og vimpel nedhalet til hornsignaler, og hele besætningen synger nationalsangen. Efter et beskedent måltid, bestående af
brød og smør, tømte vi i god ro og orden skibets kantine for tobak og andet godt, og derefter begyndte så landsætningen. Den foregik med P-kutteren fra Holbæk. Fra Nykøbing blev vi af tysk militær eskorteret ud til sommerrestauranten Grønnehave Hus, hvor vi blev indkvarteret under meget primitive forhold. Men befolkningen var meget venlig og hjælpsom. Lidt senere blev så skibets næstkommanderende og tre andre officerer indbragt til Grønnehave Hus, hvor de blev indkvarteret eller interneret. Man må jo heller kalde det sammen med os. Chefen og første maskinofficer gik ved 9.30-tiden ombord på hver sin motortorpedobåd, da derefter afgik til København, hvor chefen blev interneret på Hotel Langleterre. Resten af officererne, inklusive mig selv og nogle menige, blev overført til den tyske minestryger M5, der kom på siden af Niels Juel og derfra afgik til Holmen, hvortil vi ankom kl. 21.15 og blev interneret. Kort tid efter indlæggelsen på hospitalet indfandt tyskerne sig for at ville have os udleveret til fangenskab. Men det satte overlægen sig imod, og derved blev det, således at vi blev betragtet som interneret på hospitalet. For mit vedkommende varede det 2 måneder. Fra tysk side var afvæbningen af den danske flådes flagskib givet højeste prioritet. Af samme årsag blev fra daggry det designerede skibe og fly sat ind for at erobre, ja om nødvendigt nedkæmpe Niels Juel. Alligevel så admiral Dänemark sig nødsaget til at tvinge søværnets chef til, under falske forudsætninger, at gribe ind og stoppe skibets forsøg på at undslippe til Sverige. Da ordren herom nåede frem, var første del af forlægningen, det vil sige at slippe uhindret ud igennem Isefjorden, allerede gennemført. Var dette sket nogle timer tidligere, ville den videre færd mod svensk farvand efter alt at dømme være lykkedes, inden de tyske fly kom på vingerne. Men som begivenhederne udviklede sig, havde chefen for Niels Juel, efter at have været i kamp med fjenden, intet andet valg end at ødelægge sit skib. Også denne beslutning blev gennemført, uden at tyskerne kunne forhindre det. Da admiral Dänemark den 28. august bliver underrettet om, at den danske flåde er i højeste beredskab, noterer han i sin krigsdagbog. Det er mig bekendt, at den danske marine lider stærkt under, at man ikke afgav et eneste skud den 9. april 1940. Det må altså forventes, at de denne gang vil gøre alt for at redde flagets ære. Det er samme grund, at viceadmiral Wurmbach i sine forberedelser til afvæbning af den danske flåde tillægger overraskelsesmomentet højeste prioritet. Og netop dette incitament kendetegner krigsmarinens aggressive optræden til søs og i provinshavnene over for flådens skibe den 29. august 1943. Flådens skibe uden for det bevogtede område på Holmen er spredt over et stort område, men på positioner, som er tyskerne bekendt, hvorfor det er let for fjenden at gennemføre overfald på de danske orlogsskibe i havn og afskære de øvrige skibes vej til Sverige. På Holmen derimod er viceadmiral Wedels resolute ordregivning fulgt op af chefen for kystflådens og de daværende skibschefers punktlige og koordinerede reaktion, afgørende for begivenhedernes gang. De danske skibe bliver sænket for øjnene af tyskerne, og uden at de kan forhindre det. Netop denne situation har de ikke forudset. Det samme gælder reaktionerne i søværnet, efter den umiddelbare harme og sorg har fortaget sig blandt personellet efter det tyske overfald. Efter interneringens ophør bliver 3 års lojal virksomhed og tjenestegang efter regeringens ordre og på tyske betingelser afløst af en række foranstaltninger med henblik på aktiv modstandskamp mod besættelsesmagten. Denne mentalitetsændring, hvad angår ledelse og aktiv deltagelse i illegal virksomhed, bakket op af modstandsbevidste officerer og befalingsmænd, bliver ikke mindst inspireret og sat i gang af den yngre generation i søværnet. Dette er ganske på linje med udviklingen i den civile modstandsbevægelse. Blandt de allierede vækker den danske reaktion på den tyske magtovertagelse søndag den 29. august 1943 opmærksomhed og anerkendelse.
at det også i Danmark var en god søndag, som modstandslederen Frode Jakobsen udtrykker det i et brev til Chris Mads Møller i London. Ja, det havde den danske marine sin markante andel i. Og det fortjener at blive mindet.